Ja, lille kort video med solnedgang. Så her med sidste øl og sidste smøg, og solen går ned herinde. Så der. Jeg kan nok ikke optage solnedgangen, men det var en lille kort video med solnedgang. Med sidste smøg og sidste øl. Og vi siger godnat og tak for i dag.